Træk i nævnsøller. Rundt om dig. Gunnar kommer og fat på ryggen. Ja, dybt ind. Op mod en og så rundt. Emma, du er nødt til at basere dig. Du gik 2 point på den der. Emma, kig på mig. Armen rundt om hovedet. Rundt om hovedet og så masen ned. Op mod en og så rundt med en. Ja, og så maser vi flad ned på ryggen. Du behøver ikke at bruge den anden arm. Ja, sådan der. Ja. Tryk til. Kig på dit ansigt. Så meget skal du trykke nu. Så din anden arm skal bruge til at trykke på indersiden af dit knæ. Indersiden af knæet. Åbner nu og få dit knæ. Tryk dig over mod Niklas. Hvis du skal have en fri for din venstre side deroppe og skubbe, så er det foran på en advance. Op til maven. Du skal ikke have det bagud, så sagt du. Op til maven. Husk presset i hovedet. Hun vil forsøge at få benet direkte op i maven. Mere tryk i ansigtet. Vend ansigtet ind mod en. Mod højre. Første bordning kommer op til ryggen. Drej kroppen ind mod en. Ja, væk til liveren rundt. Køn rundt. Rolig med energi. Pas på, der ikke ligger for højt. Tryk i hovedet igen. Der er ikke noget tryk i hovedet. Yes. Få fat i den hånd der, hun har derude. Hun støtter på. Ja. Lad os nu få hendes ben, ikke komme op i varmen. Godt, Denise. Arbejde op mod hende. Hun skal ikke have lov til at vægte din ryg ned. Pas på, hun tager benet op. Hvis du løfter det ben en gang til, så vælter du den rundt. Kom så, Emma. Lidt op mod hende. Yes. Ja. Så vælter den næste gang, så vælter du imod din højre side, hvis du sætter det ben op. Eksplosivt. Så nu gør du det igen med fødderne der. Det er godt, Denise. Ja. Husk på, hun er mindre end os andre, som træner med normalt. Du er god power. Det er godt, Denise. Bare hold det. Igen. Hvis du sætter den fod op næste gang, så er det mod højre, så vender. Du skal have hovedet på plads igen, Denise. Gå væk, så du får noget plads på hovedet. Fint. Godt hold, Denise. Du skal vende hovedet over på din højre side. Næste gang, så er det ikke op. Bliv der. Denise, så er der for en her. Hold nu, Denise. Bliv Ja, kom med din anden, Denise. Det er godt, bare bliv ved. Hun bliver samme teknik som dig. Ja. Kør. Denise, først den ene vej, så den anden vej. Kom så, Denise. Halfguard. Så gør du det samme, Emma. Hun skal ikke have lov til at køre den placering igen, så får hun 4 point mere. Du er bagud på point. Emma, skift dit hoved over til den anden side. Yes. Slip det der greb, du har. Bare hold fast i hendes ryg med den nederste. Så maser du din skulder ned i hendes skulder. Mas på hovedet. Få løftet den skulder fra Hånd igen i knæet. Ligesom før. Få din fod op til højre, så du placerer knæet ud. Pas på bogen, ikke placerer knæet ud. Hold godt fat i det. Så vend til mod din venstre side. Hvis du sætter det hele op til. Venstre fod op til røven. Kom nu, Emma. Det er om at bruge de sidste kamp. Op med den fod. Op med foden. Kravle. Der er 1 minut tilbage. Det er nu, der arbejder i. Hun er foran. Ellers så slip underhuggen over ved os, og så tryk på indersiden af knæet igen. Bare slip den. Det gør ikke noget. Slip det. Så længe du har den. Færdig den anden, ja. Ja, det er godt, Denise. Bare sin lidt. Ned over mod højre. Denise eksploderer op i mod din venstre. Næste gang, så Ud er med det. Ja, stille og roligt bevægelser. Hold underhugsene. Kom, Denise. Der skal ske noget nu. Omkring 30 minutter. Skal du tilbage. Kom, Denise. Brug lige det sidste kamp, Denise. Hun er foran på point. Kom så. Tryk i hovedet hele tiden. Tryk. Gå. Træt godt, Denise. Emma, gå med foden. Ja. Balance foran. Det er godt, du holder fast den fod. Og så mod din. Præcis det samme som før, Emma. Eller kryds til højre. Bobbel under, så kryds knæet til højre. Kom til benet op. Passer. Ja, det er godt at holde fast, Denise. Emma, op med foden. Næste gang kommer op, så eksponerer bror din kamp, og nu kommer du, Denise. Så må Tag vi din fod op, Emma. Bare tag din fod op. Se ud.
Godt kæmpe, Denise. Vinder på point.